Sidder du og leger, Vilbert? Ja. Ej, Vilbert, du skulle rydde op. Jeg gider ikke. Skal du? Det havde vi en aftale om. Du skal i gang nu. Kan du ikke bare gøre det? Det kan jeg da ikke. Jeg er da ikke din tjener, Vilbert. Du skal rydde op nu. Hvorfor? Og når jeg kommer tilbage, så er du ryddet op. Hvorfor? Fordi jeg siger det. Du er sæt til at komme afsted. Hej med dig, Emilie. Er du sød?
kunne du tænke dig at spise til aftensmad? Ja, det lyder som en god idé. Skal vi gøre det? Ja. Har du også sovet godt? Det er jeg glad for nu. Det er i hvert fald også. Du også noget? Så det var tid at tage hjem. Altså helt hjem.